Philip Rome, hvordan tager folk imod de her coronalempelser, der nu kommer fra myndighederne? Det er lidt blandet. Her i en storby som Shanghai er folk ret modtagelige over for det. De er ret glade over de her små lempelser, der kommer med det her. Men det er heller ikke dem, det umiddelbart var tiltænkt. Du har en stor landbefolkning i Kina, som er meget mere modtagelig over for den her propaganda, som regeringen har leveret i løbet af de sidste 2 år, som virkelig handler om, at virusen er enormt farlig. Og det er man på vej væk fra nu, og nu skal man prøve at afskrække sin befolkning, eller ikke afskrække sin befolkning fra det her, fra den her coronavirus. En stor landbefolkning i Kina, som er meget mere modtagelig over for den her propaganda, som regeringen har leveret i løbet af de sidste 2 år, som virkelig handler om, at virusen er enormt farlig. Over for den her propaganda, som regeringen har leveret i løbet af de sidste 2 år, som virkelig handler om, at virusen er enormt farlig. Lukker al unødvendig aktivitet ned, understreger, at vi står ikke i en fødevarekrise. Første, det er nødvendigt at aflive alle mænd i Danmark. Det, der er foregået her, jamen det er jo fuldstændig vanvittigt. Kan du ikke som den ansvarlige minister kaste lys over visdommen i, altså at have en kunde per 250 kvadratmeter i en silvan, men nøjes med 10 kvadratmeter i en mindre butik? Og et af værktøjerne kan være at sige, at det skal være lovligt for en arbejdsgiver at kræve, at der bliver vist coronapas. Det vil sige, at man enten er vaccineret, at man er immun, eller at man er blevet testet for nylig. Kan du forstå, at det skal være sådan? Nej, ikke helt. Fordi jeg synes jo, hvis nu jeg tager ned til banken og snakker med dem i morgen, så kommer bankmanden måske her og bliver klippet senere, og så skal han vise coronapas, men jeg skal ikke vise coronapas der, og så kan vi så tage Bilka bagefter. Det er sådan lidt mærkeligt. Det, man kan sige, man skal gøre, man skal fortsat beskytte sig mod infektion efter alle de her retningslinjer, som vi kender under pandemien. Vores anbefaling er meget tydeligt og klar og uændret. Vi anbefaler vaccination af børn, fordi det er vigtigt. Hele verden lukkede ned. Og her i Danmark, ja, der lukkede regeringen et helt erhverv ned. 20 millioner mink måtte lade livet. Men så endelig, lige inden årsskiftet, ja, så kom det rigtig mange af os havde ventet på. Coronavaccinerne var blevet klar til brug. Der kom håb om en afslutning. En afslutning på et år i coronaens tegn. 14 dage efter andet stik, så kan du kalde dig færdigvaccineret, og så kan vi alle sammen vende tilbage til hverdagen. Jeg har aldrig i den grad oplevet, at folk døde så meget, som de gør her. Og det er klart, at i det omfang, at de ikke er vaccineret, jamen så vil jeg da opfordre dem til, både for deres egen skyld og også for os andres, at de lader sig vaccinere. Og lige nu, der spredes smitten blandt andet for dem, der ikke er vaccineret, til dem, der er vaccineret. Og epidemien vil udvikle sig blandt de uvaccinerede. Der er groft sagt 2 grupper af patienter på de danske sygehuse med coronasygdom, og det er uvaccinerede, og så er det ældre, særligt over 50, som er færdigvaccineret. Man ser stort set ingen færdigvaccinerede under 50 på sygehusene. Og covid har altså den anderledes end andre sygdomme, den kan tage fart i epidemien på trods af vaccinerne. Det allervigtigste, det er at tage vaccinen. Og jeg har sagt det før, jeg vil gerne gentage det her. Det er ikke for at skræmme nogen, men man lever livet farligt i Danmark den her vinter, hvis man er uvaccineret af voksen. Så tag vaccinen, også hvis du er i 20'erne og føler dig usårlig. Du lever livet farligt. Fordi vaccinen er supervåbnet. Og lige nu mangler vi vacciner, så der skal laves nogle flere. For til april forventer Danmark at modtage så mange vacciner, at der skal stikkes mere end 100.000 om dagen. Altså, jeg vil overveje, at det her, det er ikke et spørgsmål, om jeg skal vaccinere mit barn eller ej. Det er mere, hvornår jeg skal gøre det. Og så tænker jeg, at man lige så godt kan komme i gang så stille og roligt med det. Det er ikke en god idé. Det kan jeg simpelthen ikke svare på. Sundhedsmyndighederne stoppede altså i dag med øjeblikkelig virkning brug af AstraZeneca-vaccine mod covid-19. Det sker efter mistanke om, at vaccinen måske kan give blodpropper. At det så er helt ekstremt forsigtigt, det kan vi godt blive enige om. Jeg vil for eksempel ikke på den her baggrund være nervøs for at blive vaccineret med AstraZenecas vaccine. Altså, nu er der andre vacciner, som man ved ikke giver blodpropper, så jeg vil da nok foretrække dem frem for den, der giver mig en blodprop. Det er så uvist, det her, hvad filen er, at de har sprøjtet ind i vores krop, altså.
Ja, det er uvist, hvordan sommeren kommer til at se ud, for datoen for, hvornår alle danskere kan være vaccineret, rykkes altså nu fra den 18. juli og frem til 15. august. Først klimakrisen, så kom corona, så kom krigen, energikrise og nu inflation. Og så har vi altså også købt så mange vacciner, at vi kan både tillade os at donere nogle af dem og sælge nogle af dem. The commission has signed up to November 2021 71 billion euros worth of contracts on behalf of the member states to purchase up to 4.6 billion COVID-19 vaccine doses. That means that she purchased 10 doses of vaccines for every EU citizen based on contracts that were never released to the public. This is how the contracts that she signed with these pharmaceutical companies were released to the public. Hvem skulle have vidst, at vi kunne bruge nogen til op til 200-300 milliarder på corona? Hvem vidste, vi havde de penge? Processen er så den, at modelleringsgruppen regner på de dele af samfundet, som vores eksterne referencegruppe har foreslået, og når de er færdige med de beregninger, så vil vi i starten af næste uge invitere Folketingets partier og præsentere for dem de beregninger, vi bliver klogere på, så snart vi har beregningerne. Og samtidig har vi de her mutationer, vi er, der er grund til at være dybt bekymret over. Og det er noget af det, som vores eksperter sidder og vurderer. Der bliver regnet på det, og der bliver vurderet, og det bliver så kombineret med et intensivt test-setup, således at vi kan følge det her meget, meget tæt. Og også nødt til at sige, at vi vil også være klar til at lukke ned igen, også lokalt, hvis det bliver nødvendigt. Hjemmeside, den hedder Doctolib i Frankrig, hvor borgerne kan gå ind og bestille en tid til vaccinering, har oplevet, hold nu godt fast, 20.000 bookninger i minuttet. Vi er nødt til at stole på dem, der er forstand på det, så skal vi have nummer 3, så tager vi nummer 3. For uanset om du er nytestet eller vaccineret og har det fælles EU-coronapas i inderlommen, så kan ferien alligevel ende med corona-isolation og spild af dyre feriedage. Det skete for parret her. De har siddet 5 døgn isoleret på et hotel i Grækenland. Og det ved vi også, at det faktisk er noget, der er vigtigt for de unge. Altså, ligesom for os andre. Man vil gerne have en rigtig god vaccine. Hvis det nu var en halvdårlig vaccine, jeg kom med, så er der måske ikke det samme incitament til at tage den. Så det er sådan et ganske almindeligt spørgsmål. De adskiller sig ikke for at være voksne og spørge om. Heldigvis kan man blive vaccineret, og det er mange voksne allerede blevet. På den måde er der ikke så mange, der bliver syge med corona. Måske ikke så meget direkte for den smittedæmpende effekt. Måske ikke så meget direkte for den smittedæmpende effekt, men for at få dem, som gerne vil have adgang til de her goder, adgang til de her goder, adgang til de her goder, få dem presset over i, at det nok er nemmere at lade sig vaccinere, og lade sig vaccinere, og lade sig vaccinere, og lade sig vaccinere. Hvorfor er der så overhovedet behov for at presse de unge til at blive vaccineret? Ej, pres vil jeg ikke kalde det, men det er et venligt puff. Det er et venligt puff. Det er et venligt puff. Ingen tvivl om, at vaccination af børnene, fordi vi har set rigtig meget smitte blandt de 5-11-årige, der er ingen tvivl om, at vaccination af børnene, det er med til at forebygge smittespredning. Og så skal I sammen i grupper gennemgå svarene. Altså, vi alle sammen skal vel vaccineres på et tidspunkt, så... Altså, det jeg kan svare er jo det, jeg allerede har sagt. Børn har ikke taget skade af at få vaccinen, så jeg tror ikke, vi på den måde kan tænke det som om, at det var meget problematisk. Corona-krisen har jo givet dig sådan en helt særlig rolle som statsminister. Du er blandt andet blevet kaldt for mor Mette. Men det er jo kontrafaktisk historieskrivning. Formålet er jo at beskytte folk mod alvorlig sygdom, og det gør vores vacciner altså stadigvæk. Er du forundret, er du skuffet over, at vaccinerne ikke ser ud til at være helt så effektive, som vi alle sammen, eller som vi almindelige mennesker troede dengang? Som eksperter ikke kommunikerede klart nok ud, at vaccinerne var primært rettet mod at forhindre alvorlig sygdom hos den enkelte, og ikke i så høj grad mod smitte. Så det er nok noget, som vi må tage på vores kappe. For vi vidste jo godt, vi ved, at det er svært at få langvarig immunitet mod infektioner, der primært udbredes og udfolder sig på vores slimhinder. Men lidt ind i et dilemma, hvor det kan se ud som om, de bliver oversolgt, men i virkeligheden opfylder de deres mål, som det oprindeligt var. Og vi vidste godt, at det her problem ville opstå. Hvor hurtigt det ville opstå, var vi ikke klar over. Men at det ville opstå, var vi altså forberedt på. Sikre, at flest muligt går i højre side, og dermed, at man ikke kommer til at gå imod hinanden og støde ind i hinanden.
valgt at gå op imod den globale pandemi. Vi besluttede på et meget tidligt tidspunkt som danskere, at fanden ikke skulle have lov at tage det sidste. At pandemien ikke bare skulle have lov til at rase i vores samfund og tage alt for mange gamle og sårbare med sig i faldet. Og den beslutning at passe på hinanden og stå op imod den globale pandemi og dermed både få reddet mange menneskeliv, potentielt rigtig mange menneskeliv, og få Der sidder rigtig mange og tænker, nu har jeg taget vaccinerne, og tak til alle jer, der har taget vaccinerne. 4,6 millioner i Danmark, og 600.000 har fået tredje stik. Og så tænker, nu har jeg taget vaccinerne. Smitten stiger alligevel. Indlæggelsestallene stiger på sygehusene, og nu skal vi til at have mundbind. Er det, fordi vaccinerne ikke virker? Nej, det er det ikke. Vaccinerne virker, de er rigtig effektive. Tredje stik giver en rigtig god immunitet og forebyggelse. Corona er jo et ret godt eksempel. Danmark stod på mange måder stærkere efter corona, end vi gjorde før, fordi vi håndterede krisen klogt. Jeg kan da godt forstå, at det her ser mærkeligt ud. Apropos spørgsmålet før, er det ikke mærkeligt, at det har jeg allerede svaret på. Ja. Ja, lad os komme herover. Selvom der skulle være nogle kolleger her i salen, der vil dyrke det jantelovs spørgsmål helt vildt, så skal vi partiledere, hvis vi vil, tage jakken af, smøg ærmerne op, få rullende kamera, blive vaccineret med Johnson & Johnson og sende signal til danskerne, I kan roligt lade jer vaccinere, I skal ikke være bange. Er det ikke en god idé? Statsminister. Ja, hvad enkelt gør, hvad angår en vaccine, det vil jeg lade være op til hver enkelt. Men jeg vil gerne understrege, at det, at Johnson & Johnson ikke indgår i vaccinationsprogrammet, det er ikke en politisk beslutning. Det er ikke en beslutning truffet hverken i Folketinget eller i regeringen. Der er tale om en godkendt vaccine, både i USA, af EMA i Europa og af de danske sundhedsmyndigheder. Og mig bekendt, så har der ikke været et eneste dødsfald relateret til mænd, der har taget Johnson & Johnson-vaccinen. Så det er Sundhedsstyrelsen, der enhændigt har truffet en beslutning omkring Johnson & Johnson-vaccinen. Det er ikke en politisk beslutning. Og der bliver I nødt til at stole på mig. Jeg er landets statsminister. Jeg dækker ikke over noget. Over for den her propaganda, som regeringen har leveret i løbet af de sidste 2 år, som virkelig handler om, at virussen er enormt farlig. Og det er man på vej væk fra nu, og nu skal man prøve at afskrække sin befolkning, eller ikke afskrække sin befolkning fra den her coronavirus.